Men her nu altså den ene finale, jyske mesterskabsfinale hos kvinderne. På vej ind har vi Randers-bokseren Mia Frandsen, som skal møde hende, der allerede er kommet op i ringen i det røde ringhjørne, Lotte Bæk-Knudsen fra Horsens. Mia Frandsen her med 10 kampe og lige så mange sejre på tapetet, er dermed favorit ubetinget til matchen her til finalen mod Lotte Bæk-Knudsen. Er i øvrigt en særdeles god veninde til Anissa Christensen, den danske meget stærke europamester, og så hende, der er professionel i staldmester. To relativt urutinerede venlige bokser, trods alt med 10 kampe har de været, så har haft en Lotte Bæk-Knudsen har 5 sejre i sine 10 kampe. Her altså Mia Frandsen. Og kvinderne bokser ikke 4 gange 2 minutter, men derimod 3 gange 2 minutter. Som det fremgår er grafikken 27 år gammel. Et år ældre og står 11. Kampe 11 sejre, så er det altså ikke noget, der stemmer helt overens med de oplysninger, jeg har fået her fra arrangørerne, men lad nu det ligge. Hun er i hvert fald ubesejret, Mia Frandsen fra Randers. Og går til angreb, og der bliver talt i aller første sekund. Det var en lynstart. Hun startede ellers frisk, Lotte, men blev ramt faktisk første gang med en hård højre. Ja, korrekt. Ja. Kamplederen Stig Skipper og bryder ind der øjeblikkeligt. Ja, der blev hun ramt igen lige i starten, Lotte, men kommer godt tilbage og rammer ind over. Det er sådan lidt, det ser lidt febrilsk ud fra starten. Skal lige bokse lidt varm. Og stilmæssigt Mia Frandsen. Helt tydeligt den, der er bedst kørende. Og det kan også være lige lidt nærmere, der skal rystes af fra Lotte Bæk-Knudsens side. Ja, hun virker i hvert fald mere velovervejet, Mia Frandsen, og det er sikkert grunden er også selvfølgelig, at hun har noget god sparring hjemme i klubben. Og det betyder utrolig meget. Jeg ved bare, før vi tog fat på finalen her, blev der kåret yderligere 4 jyske mestre hos kvinderne. Men det var altså uden kamp. Der er fortsat relativt få, der stiller op, og hvis man altså bare holder vægt og melder sig, så er det nok til at få en titel. Kommer lidt mere med nu. Lotte Bæk-Knudsen fra Horsens. Det røde mavebælte, den røde hjelm. Ja, men Lotte er kommet godt ind i kampen igen, synes jeg. Hun er... Jeg måske ikke ramt så meget begge to, men... Men tempomæssigt, der er hun godt med. 28-årige Mia Frandsen, som med blot mavebælte, som nogen måske ikke kan huske, har været med i det program, der hedder Tvekampen på TV3, hvor hun stillede op sammen med lige præcis Anissa Christensen og gjorde den fremragende figur sammen med sin bokseveninde der. Men første omgang, der går til Mia Frandsen med 2-1. Kan vi se på vores lille computerskærm. 9 cm tættere på, når du støder, ikke? Så meget lige sådan stødkæde, ikke? Så når du går ind, så ordentligt bund i støden, ikke? Så kører du meget lige det der, for og hun er endnu længere fra, ikke? Og hun rammer ingen af gangen, ikke? Vel? Så lige lidt tættere på, så du får den bund i både venstre og højre, ikke? Og lige stød, så kører det, ikke? Det er fint nok i første omgang, ikke? Så nu går vi over til anden, og så er lidt mere... Kom 2 gange 2, du har masser af luft. Tving hende til at slås med dig. Nå. Det der, du har styrken, det har hun ikke. Og Lotte Bæk-Knudsen får instrukser om, at hun i hvert fald konditionelt sagtens skulle kunne matche Mia Frandsen. Og så se om det holder stik. En tredjedel af kampen og matchen vel overstået. Og altså 2-1 føring efter første omgang til Mia Frandsen. Jamen de går fast til den, især Lotte her. Hun kæmper i hvert fald sin chance. Det gør hun. Jeg synes også, det var en god sekundering af begge trænere her. Der var ikke, hvad man skal sige, de store svære ting i den sekundering. Man skal ikke gøre det sværere for bokseren end det er.
var Lotte Bech Knudsen rystet allerede i de aller første sekunder af første omgang, så fristes man i hvert fald til at sige, at hun har rystet af igen. Ja, men også som Lottes træner, eller undskyld, Mias træner sagde, så er Lotte for langt væk fra, når hun slår. Og det gør hun også meget stiv i overkroppen, også hendes ben. Derfor er hun nem at få, hvad man skal sige, ned, når hun endelig bliver ramt, fordi hun er ude af balance. Lotte Bech Knudsen, der i 2001 nåede at vinde den titel, der hedder det danske begyndermesterskab. Så hun har altså ikke den store, lange karrierebaser som bokser. Hun er meget aggressiv. Ja, hun varierer godt her. Der var en god lige venstre, og så en højere dyb. Men hun kunne godt bestille noget med Mia. Der er meget mere i hende, end vi har set. Stadigvæk rent balancemæssigt, tydeligt nok, at Mia Frandsen er stærkere end Lotte Bech Knudsen. Se, hun har trænet meget i vifteparader, Mia. Hver gang, at Lotte slår, så vil hun godt vifte den væk. Det er sådan en reaktion, der kommer, selvom hun ikke slår. Men her er en god anden omgang igen til Mia, der hvor hun vinder den 3-0. 2 minutter. Fuld drøm på, Lotte. Jo. Støj nogle flere gange. Kun 1-2 støj, det er ikke nok. Kom. 4-5 stykker. Ja. Og så lapper hun op, når du går ind. Ja. Så hun ikke får den venstre på dig. Ja. Bare på hende. Det er din chance. Hallo, vi kan vinde det her. Det er kun en omgang. 2 minutter. Og tydelig nok er Lotte Bech Knudsens træner godt er klar over, at der skal forceres her, hvis det jyske mesterskab skal i hus til Horsens. Ja, det er med at give sig 100%. Rigtigt som man siger, at du må ikke komme tilbage her, ikke at være træt. Du skal være udbrændt, når du kommer tilbage. Så er man nyde 100%. Tredje og sidste omgang af den egentlige kvindefinale her ved de jyske i Aarhus Stadion her. Er klar til at give det en chance, tydeligvis Lotte Bech Knudsen. Der er der rammer godt med højre der. Ja, en god højre. Jeg er ikke sikker på, at hun det sted er blevet rystet, men det er en af dem, der tæller. Det må det være. Ja, det er det, man kalder et meget tydeligt stød med knudefladen. Kampleder Stig Skipper, der lige ender at blande sig lidt her. Men Mia har slet ikke forstået at slå kontra på hende. Det vil sige, at det er faktisk hende, der skulle tage teten. Hun slår for lidt stadigvæk, synes jeg. Hun lader Lotte overtage initiativet. Der endnu en gang ind og arbejde med højre. Se, hun går ind og slår et par slag, og så går hun straks tilbage igen, selvom at Lotte faktisk også går baglæns. Det vil sige, hun går faktisk kampen mere lige, end den burde være, men det er flot kæmpet af Lotte. Hun har stor ære af den her kamp. Og det sidste halve minut, de to kvinder har taget fat på her. Først se, når Lolle bliver ramt, så er det, at det ser lidt hårdt ud i skladet. Det er, fordi hun er ude af balance, når hun går ind. Hun er alt for sårbar. Men hun kæmper flot. Og der. Sidste slag på gongongen. Og første finale ved de jyske mesterskaber, og den eneste altså for kvinder, er færdig. Og næppe så meget tvivl om, at Mia Frandsen ender med at vinde
Ja, hun gjorde kampen meget tættere, end hun burde. Hun har stor ære af kampen, Lotte. Jeg synes hun bare ikke, man kunne se den store forskel mellem deres rekordliste. Og justmesteren i lægge for kvinder over 2002. Og så med 8-4. Mia Frandsen fra Randers, der dermed fortsat er ubesejret som bokser. Her har vi scores for de tre omgange. Og imens vi lige får honoreret deltagerne, finalisterne, så er vi klar med et interview med Mia Frandsens gode ven og klubkammerat Anita Christensen. Værsgo til Dan Sørensen. Anita, du virker sådan lidt lettet, da Mia hun vinder den her kamp. Var du i tvivl? Nej, jeg synes ikke i tvivl, men jeg synes godt, hun kunne have lavet lidt mere. Og sådan anden omgang, der var meget tæt, og de laver heller ikke ret meget i første omgang, så det er klart, man bliver sådan lidt nervøs. Hvad er det, der gør, hun rent faktisk vinder den alligevel, synes du? Jamen, hun bruger meget til en lige stød. Hendes lige venstre, den rammer hun utrolig meget og scorer meget med den. Og hun har nogle gode, lange arme, så hun scorer meget med de lige stød. Hun var vel også favorit til at vinde den? Ja, det var hun altså. Hun har slået hende før, så hun burde slå hende i dag også. Ikke? Det er klart, at hende den anden, hun har blod på tanden, men nu har hun taget punktum på, at det er altså hende, der er justmester. Så giv hende lige en karakter på den her kamp. Fra 1 til 10, så vil jeg give hende 7. Tak skal du have.